er altså lille i forhold til dig. Jeg sidder her. Hold nu kæft. Jeg rører til tårer. Nu skal jeg så bare se, om jeg kan undgå at gå på grund. Nå, det har jeg gjort så mange gange. Det her er der ingen skade i. Jeg kan have en kraft, det må lære det. Ja, det er et spørgsmål, ja. Sidder han og drikker. Nej, et drab. Ja, det tror, det bliver en ramme. Nix, jeg har tre gaver til dig. Express delivery. Nå, så må jeg jo så gå ned og kigge på den der Königsberg dernede. Ja, det ser så kedeligt ud. Ja, jeg synes også, den er røvsyg.